Danés Paralel Audio. Aprende danés rápido con 501 frases. Volumen 1. Escrito y narrado por Lingochamp. Capítulo 1. Parte 1. Tener otro idioma es poseer una segunda alma. Carlomagno. Comencemos a hablar. Estás a punto de escuchar y hablar con frases de audio paralelas. Si encuentras este capítulo demasiado fácil, salta al próximo capítulo. Estoy enamorado. Jeg er forelsket. Jeg er forelsket. Jeg er forelsket. Jeg er forelsket. No te preocupes. Det skal du ikke bekymre dig om. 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 ¿Ya la conoces? Har du mødt hende? Har du mødt hende? Har du mødt hende? Har du mødt hende? No tengo otra opción. Jeg har ikke noget valg. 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 Duerme bien. Sov godt. Sov godt. Sov godt. Sov godt. Lo prometo. Jeg lover det. Jeg lover det. Jeg lover det. Jeg lover det. ¿Eres religioso? Er du religiøs? Er du religiøs? Er du religiøs? Er du religiøs? Las multitudes vitoreaban. Mængden jublede. Mængden jublede. Mængden jublede. Mængden jublede. ¿Cuánto dura el vuelo? Hvor lang tid tager flyveturen? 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 Ten un buen viaje de regreso a casa. Kom godt hjem. Kom godt hjem. Kom godt hjem. Kom godt hjem. Sírvete tú mismo. Værsgo og tag. Værsgo og tag. Værsgo og tag. Værsgo og tag. Lo consideraré. Jeg vil overveje det. Jeg vil overveje det. Jeg vil overveje det. Jeg vil overveje det. Tengo dos hermanas. Jeg har 2 søstre. Jeg har 2 søstre. Jeg har 2 søstre. Jeg har 2 søstre. ¿Has llegado? Er du ankommet?
Sample complete. Ready to continue?